side er der mange mennesker, der har brug for en orienteringshjælp lige nu. Ikke som en slags rettesnor i hverdagen, men som en hjælp i jungle af komplicerede videnskaber. Midt i alt den specielle viden, som omgiver os, og som mennesker hverken kan bearbejde eller forstå længere, det er en lang slags orienteringshjælp. Hjælp til at runde op. Tak. Så dette prik tilbyder altså en orienteringshjælp, en sprog, som alle kan forstå. Samme gør sin aktie til at påstille, hvor der år efter år er udsolgt på som kompensation. Jeg prøver at snakke med folk, som er tilgængelige, som er folkelig kompensation. Jeg prøver at uden at miste kompensation, uden at miste kompensation, i det stedet, som er opkører. Og det har jo noget at gøre med, at man kan også sige, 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 at man kan også så kan man den dag i dag. Vi starter jo ikke på fuldstændig bare fundament. Vi har en social og kulturel og historisk baggrund, som er i høj grad bestemt for vores identitet. Hvis det han mener, det er folk, der sidder og beskæftiger sig med fortiden for fortidens skyld, så vil jeg godt være enig i, at det kan være problematisk. Men der skal også være plads til det, som ikke kan direkte omsættes i nyttetænkning. Altså den nyttetænkning, skal man tage på med. Selvfølgelig skal den være der, men hvis den dominerer, så dræber man den fritænkning. Men mangler det, hvad med det der link til, hvorfor vedkommer det her mig nu i det liv, i de spørgsmål, jeg går og tumler med i den politiske situation, vi har nu? Hvorfor skal jeg sætte mig ned og læse om en filosof, som levede for 400 år siden, altså, og igen fungerer værd? Det er lige nu, den tid, jeg lever i, jeg er i tvivl om. Jamen, altså, jeg vil igen sige, du vil ikke opleve nogen genudgivelse af noget værk, enten det er skrevet for 200 eller 100 år, eller 500 år siden, uden der i dag er et forår, der tematiserer, aktualiserer, hvorfor den her bog, den har noget at sige. Så der vil være en reference alle steder.